Hej, jeg hedder Morten Bertelsen og er servicechef ved Stadsing. I dag skal vi snakke om vores nye Excenter Daily X1. Kom herover, så skal jeg vise jer, hvordan den virker. Maskinen er opbygget af let aluminium af højeste flykvalitet. Det gør, at maskinens vægt kan holdes på omkring 14 kg. Det gør, at maskinen er super let at gå med i skulder for brugeren. Når maskinen er konstrueret så let som den er der lavet vægtklodser, man kan lægge direkte ned oven på børstemotoren, hvis man vil lave en dybere rengøring med maskinen. Det gør, at man får vægt på børsten, hvor man skal bruge trykket. Maskinen er opbygget af en 5 liters renvandstank og en 9 liters spildevandstank. Det gør, at hvis man vil arbejde med maskinen under et bord, kan man minimere risikoen for, at der løber vand i en sugerør. Maskinen er også designet med vandtætte børstemotorer, og de er desuden kulfri, som forlænger drifttiden på maskinen. Maskinen bliver leveret med 2 9 amperes 18 volts batterier og en hurtiglader med plads til 2 batterier. Det giver en drifttid på op imod 90 minutter. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan maskinen virker. Kom med herover. Man starter maskinen her. Så får du batterikapacitet på begge batterier. Når man trykker på børsteknappen, starter maskinen op med 200 omdrejninger i minuttet og 80% sugekapacitet. Trykker man på Rocket Mode, kører den med 400 omdrejninger i minuttet og 100% sugekapacitet. Hvis denne fantastiske Excenter Daily X1-maskine har vakt din interesse, så book en af vores konsulenter allerede i dag på 70 15 34 00.